Jeg arbejder ved Aarhus Osteopi Aalborg, vores nyåbne afdeling. Jeg har her lavet en lille video til jer med tre simple øvelser, som man kan lave, hvis man døjer med spændinger i nakke og skulder. Det kunne være, hvis man har rigtig meget kontorarbejde eller sidder meget ved computer i løbet af dagen. Så øvelse nummer 1. Øvelse nummer 2. Øvelse nummer 3. Glæder os til at se jer.